Hvis du er neurodivergent, så kan det være svært at stå ved det og egentlig have lyst til at tale om det i det offentlige rum, fordi det er fyldt med rigtig, rigtig mange negative postulater, og det er næsten altid, hvad kan vi ikke? Jeg kan lige så godt afsløre, jeg kommer ikke til at kalde autisme og ADHD en superkraft i det her program, men jeg synes, at der er et behov for at fortælle, hvis du lige har fået en ny diagnose, eller hvis du har ADHD eller autisme, at vi også kan rigtig, rigtig mange gode ting. Og jeg vil gerne nævne nogle af dem, jeg kan, og jeg vil også gerne nævne nogle af dem, jeg hører rigtig, rigtig mange andre autister og ADHD'er genkende, når jeg nævner mine. For vi har rigtig mange styrker. Vi er ikke ens ved svagheder, og vi er heller ikke ens med styrker. Så når jeg siger det her, så er det selvfølgelig ikke en one size fits all, og det er det jo ikke for nogen. Men der er de her positive aspekter ved ADHD og autisme. Jeg synes, det er super vigtigt at fremhæve dem, fordi hver eneste gang jeg går ind og læser om autisme eller ADHD, så bliver vi mødt af ordet forstyrrelse, og det her det går skidt, og puha, og Så det kommer her. Alle de potentielt positive aspekter ved at have ADHD, eller autisme, eller være autist, eller være ADHD'er, de kommer her. Neurodivergente skaber mening. Vi har rigtig, rigtig mange tråde og tanker i hovedet på en gang, som egentlig gør, at vi kan se nogle sammenhæng i noget, andre måske ikke kan. Og hvis du holder styr på dit energiniveau, og det handler virkelig om at lade være med at bruge det på maskering og sociale begivenheder, som du gerne vil undgå, eller på at tilpasse sig, så vil du faktisk finde, at du ofte har en energi til at gøre nogle ting, de fleste ikke kan. Vores store udfordring er, at vi så gerne vil gøre andre glade og tilfredse, så vi bruger alt vores energi på en måde forkert, fordi vi bruger den på at tale eller tænke eller sige ting på en bestemt måde, eller tage til nogle sociale ting, vi egentlig ikke selv har glæde af. Og det skal vi altså være bedre til bare at sige nej tak til, fordi får vi styr på vores energiniveau, så kan vi virkelig udnytte de ressourcer, vi har som autist eller som ADHD'er. Ifølge videnskaben, så har de fleste almindelige, normale, neurotypiske mennesker 6-7 tanker kørende i hovedet på en gang. Der er det måske mere sandsynligt, at vi har et par hundrede. Og det er jo også derfor, at vi nogle gange skal bruge lidt mere betænkningstid, når der er nogen, der stiller os et spørgsmål, fordi vi har flere variabler at trække på, vi har flere tanker kørende, så vi vil gerne give et grundigere svar. Og i og med, at vi har alle de her tanker, så er vi rigtig gode til at se systemer i ting, der ikke er forbundne umiddelbart. Og det er faktisk også derfor, at rigtig mange, især amerikanske firmaer, er blevet rigtig gode til at hyre neurodivergente, hvis de arbejder med statistik og tal, og rent faktisk tjener penge på det her. Fordi det er der, vi er rigtig, rigtig dygtige til at finde meningen i galskaben. Så kan vi være enormt empatiske, og det handler jo egentlig om, at vi mærker alting rigtig, rigtig meget. Når vi står og er i en gruppesammenhæng, så er der mange, der har travlt med at være sociale, så travle, at de faktisk ikke lægger mærke til den her ene person, der måske står og ikke har det super godt. Og der er vi ret gode til at mærke, om vedkommende har brug for vores hjælp. Så vi er rigtig empatiske, vi er gode til at aflæse folk på den her måde. Og så er vi jo ærlige. Og det er jo den der nogle gange gør, at vi får at vide, at vi også er for ærlige, eller for direkte, eller uhøflige. Og det er jo fordi, det betyder rigtig meget for os, og det betyder også meget for os i vores relationer. Så vi vil gerne have den her ærlighed, men vi giver den også. Det vil sige, hvis du som firma går ind og ansætter mig, så får du en loyalitet, og du får en ærlighed. Det er sådan, jeg foretrækker at kommunikere, og det er også det, jeg foretrækker at få tilbage. Og vi kan faktisk være rigtig, rigtig sociale med andre neurodivergente. Sjovt nok, så klarer vi os bedre med andre neurodivergente, end neurotypiske gør med neurodivergente. Så det handler ikke om, at vi ikke er gode til at være sociale. Det handler faktisk om, at begge sider, de neurodivergente, de neurotypiske, har deres egne præferencer. Neurotypiske kan rigtig godt lide at være sammen med neurotypiske, som de kan forstå. Neurodivergente kan ofte rigtig godt lide at være sammen med neurodivergente. Så vi er lige dårlige til at være sammen med hinanden, og lige gode på en måde, ikke? Men når vi er sammen med neurodivergente, så er vi faktisk rigtig sociale, og så kan vi ret godt lide det. Vi skal lige have gravet den der myte væk med, at vi ikke er sociale. Vi er sociale på en anden måde. Så er vi resiliente. Vi er ekstremt resiliente. Og det hænger jo både sammen med, at vores hjerne godt kan lide de her udfordringer, og at vi er vant til at finde løsninger på ting. Og der er mange af os, mig selv inklusiv, som elsker at problemløse. Det er fandme sjovt. Og derfor så har vi den her resiliens i os, som gør, at vi er virkelig modstandsdygtige. Det kommer også måske af, at vi rent faktisk møder modstand lige siden vi næsten bliver født og får at vide, at vi skal gøre ting på en anden måde. Så resiliens er en af de ting, som man virkelig også kan satse på. Den er her. Vi er faktisk rigtig gode til dyr.
vi er gode til at aflæse dem og forstå dem, og det kan simpelthen være, at det er fordi, de også bare er ganske direkte i det, de mener. Kan de ikke lide dig, så ligner de heller ikke nogen, der kan lide dig. Og det er ret fedt. Så er vi rigtig kreative. Det handler jo både om, at vores hjerne kan forbinde ting, andre ikke nødvendigvis lige kan særlig hurtigt, men det handler også om vores evne til at fordybe os, og til at have nogle særinteresser, og til virkelig at dykke dybt og sige, det her, det er fedt. Kæft, det her, det er sjovt. Så kreativitet er en virkelig stor styrke, og sidder man som firma eller som familiemedlem og har brug for et godt råd, ved jeg, så skal man gå til os. Fordi vi er faktisk rigtig gode problemløsere, og vi har også en ekstra bonus, at vi ikke pakker tingene ind, så vi siger rent faktisk tingene, som de er. Det vil sige, kommer du og har et problem, så skal du nok få at vide, hvis du er en spade. Du skal også nok få at vide, hvis du gør det rigtig godt, men vi kan også finde nogle forbindelser, de andre ikke kan. Så har vi ofte styr på de helt små detaljer i projekter. Og det er fordi, vi elsker at tænke fra bunden og finde alle de her variabler, og så derefter få overblikket. Hvor mange neurotypiske elsker at lave det her hurtige overblik, og så er det nogle gange baseret på en masse fejlslutninger osv. Og det er jo ikke særlig effektivt i virkeligheden. Så man skal som neurotypisk prøve at forstå, hvorfor det er, at vi går ind i alle de her små, umiddelbart for dem, unødvendige detaljer. Vi vil gerne have det her, så vi kan lave et ægte overblik, der fungerer. Og vi kan være ekstremt passionerede. Og det er jo den, der nogle gange kaldes specialinteresser og særinteresser osv. Men det er jo fordi, vi kan dykke dybt i nogle emner på rekordtid. I emner, som har vores interesse. Og kan vi finde jobs, arbejde, som kombinerer den her passion med en selvstændighed i arbejdet, eller et samarbejde med andre neurodivergente, så kan vi yde ekstremt meget, og vi kan gøre det rigtig godt. Og så er der en, der på de fleste sites ofte bliver fremhævet som, vi er ikke særlig gode til at smalltalk. Nej, prøv lige at vende den rundt. Vi behøver faktisk ikke at smalltalke, før vi kan komme til nogle emner, der betyder noget, og som har noget dybde. Det er ret fedt. Og får vi respekt, så er vi ekstremt loyale, og vi siger, hvad vi mener. Så tales der ofte om det her overbelastede sansapparat, vi har. Det kan faktisk være en rigtig god ven. Blandt andet har jeg misofoni, det betyder egentlig direkte oversat had til lyde. Der er bestemte lyde, der virkelig påvirker mig. Og jeg synes jo, musik er fantastisk. Jeg kan jo få, så alle hårene rejser sig på armen, og jeg kan jo elske musik. Det kan røre mig rigtig, rigtig dybt, fordi jeg hører alle de her ting. Jeg lægger mærke til alle de her ting på grund af mit sansapparat. Og det kan være, at du for eksempel har, at du lægger mærke til rigtig, rigtig mange små detaljer i tal, eller statistikker, eller tegninger. Og det er det, der er så fedt. Det er den der med, at vores sansapparat kan bruges rigtig positivt. Vi skal bare have lov til det. Og det skal være på vores præmis. Og den hænger jo selvfølgelig også sammen med kreativiteten. Fordi det her sansapparat kan give os nogle måder at anskue verden på, som andre ikke kan. Så tror jeg, at der er rigtig mange af jer, der kender til de her succesfulde selvstændige. Og det viser sig jo også, at et rigtig, rigtig højt antal af entreprenører, de rent faktisk er neurodivergente. Vi kan bare kigge på nogen, vi garanteret alle sammen kender. Richard Branson, som ejer Virgin og så videre, og har skabt Virgin. Det her vilde konglomerat af alt fra flyselskaber til musik og så videre. Han er jo neurodivergent, og han tillægger selv rigtig meget af sin succes til hans neurodivergens. Og hvis vi skal flytte lidt tættere på os, så er der jo René Dif fra Aqua, som jo også har talt rigtig, rigtig positivt om sin ADHD. Og det er fordi, at den kan give en det her fantastiske drive, og den her resiliens, og den her evne til både at være kreativ, men også kreativ, når det kommer til at finde løsninger på noget, andre siger, det her, det må vi give op med. Og det er derfor, jeg synes, det er så vigtigt, at vi ikke går ud som rigtig mange sites, kun og fortæller om de problemer, der skal løses, og de udfordringer, vi har. Fordi det kommer til at virke, som om vi kun har det. Og så vil jeg også gerne sige, det her, jeg synes ikke, at det er en superkraft. Men jeg synes som sagt heller ikke, at det er en superkraft, at neurotypiske, de kan sidde og smalltalk om vejret. Det er ikke nødvendigvis en superkraft, men det kan være en rigtig, rigtig fed styrke. Og det synes jeg også, det er. Jeg synes både autisme og ADHD har nogle ting, der kan give os nogle styrker, men vi er nødt til at være opmærksom på, hvad de potentielt kan være. Fordi hvis vi ikke er opmærksom på, hvad vores styrker potentielt kan være, så kender vi kun til alle vores svagheder. Så det er super vigtigt. Lad os få gang i det her med at tale om, hvad vores styrker er, eller vores potentielle styrker er. Jeg vil meget gerne høre i kommentarerne, hvis du har en styrke, hvor du tænker, det her, det er mig, og det er fordi, jeg er autist, eller jeg er ADHD'er, eller har en eller anden form for neurodivergens. Fordi jeg er overbevist om, at neurodivergens er en styrke, som vi alle sammen kan have glæde af, hvis vi får lov til at være os. Tak.